Så til det bedste eksempel på, hvordan man tager, ja, røven på en hel nation. For efter flere år, hvor alle medier har været fyldt med den mest farverige, den mest udskilte og den uden sammenligning mest eksponerede reality-stjerne i Danmark nogensinde, så smider Sydney Lee i dag masken og afslører for første gang, at det hele har været skuespil. Sydney eller Michael Brødsgaard, som jo faktisk er dit rigtige navn. Godmorgen og velkommen. Godmorgen. Det er langt ud det her. Sydney eller Michael, hvem er du i virkeligheden? Jamen, jeg er Michael. Jeg læser på Aalborg Universitet. Psykologi. Og vi lavede et projekt, hvor vi skulle se, hvor nemt det var at komme i medierne, og hvor ekstrem man kunne være. Og så har jeg bare ledet den rolle i mange år. 4 år. Godt. Så det vil sige, at altså... I vores bevidsthed, så er du Sydney Lee. I virkeligheden, så hedder du Michael, har studeret psykologi på Aalborg Universitet. Prøv lige at forklare, hvordan kom I på, eller du kom på, eller hvem der nu kom på det, at du ville skabe en reality-stjerne? Jamen, jeg havde min gode ven derude, og så vi alt. Der var Paradise og Single Liv i fjernsynet, og så tænkte vi, det kunne være sjovt, fordi de får så meget eksponering. Og så har jeg tidligere været god til at spille roller, du ved, bare internt gennem venskab, kunne imitere folk og sådan noget. Så tænkte jeg, at lave min egen. Og så blev det en blanding af Hulk Hogan og Mickey Rourke og Dave Mustaine fra Megadeth. Sådan helt rock'n'roller der. Og der er også stadigvæk lidt tilbage i stemmen, kan jeg høre. Jeg har selv haft fornøjelsen af at interviewe dig et par gange her i Godmorgen Danmark. Lad os lige se et klip fra et af dine tidligere besøg. Ja. Så var det godt, at I lige har en tid i udskagen, minister. Ikke knibe øjnene. Sydney, jeg tror ikke, du skal komme mere på. Tak, tak. Der så man så ikke så meget af dig, Sydney, men det du gjorde her, det var simpelthen, du var inde og lave en lektion i, hvordan man bruger selvbroner. Ja. Altså, hvad går der igennem hovedet på dig, når du står i sådan en situation her, og i det her tilfælde skal spille, Sydney, lige? At være så ekstrem som muligt. Virkelig give den gas. Og så have snakket med mine venner om, hvordan vi skulle lave den. Hvad der virker bedst i medierne. Og så kører vi meget på de der selvbruner, og så tænker vi, nu går vi ind, og så lavede vi den der med selvbruner på dig. Nu har du har været inde i Sydney Lee i rigtig mange år. Hvad synes du selv om ham som person? Fordi der er jo rigtig mange, der har haft rigtig mange meninger om Sydney Lee. Ja, men i starten var det svært, fordi man fik så meget hate. Og enten fik du hate, og så fik du love, som Sydney ville sige. Du fik meget had, meget kærlighed. Folk var meget delt op, så det var meget... blandet mening, og det var svært i starten. Men også som du sagde før, altså jeg kan ikke helt lægge den der accent på mig stadig. Men du har jo også, altså der er jo også en alvorlig side af det, fordi du har jo, som jeg sagde før, du har taget røven på en hel nation. Ja. Du har tjent masser af penge på at være Sydney Lee, du har udgivet bøger, du har været med i reality-programmer osv., du har stået som gæstebartender og tjent masser af penge på det her. Ja. Hvordan har du det med den del af det? Jeg kan godt være, jeg måske har snydt folk lidt, hvis de har fået eller følte, at de har fået den rigtige ting, den ægte vare, og så er de bare blevet snydt. Men altså, jeg har også underholdt og ligesom vist, hvor nemt det er at narre, og man ligesom kan skabe sådan en karakter. Og så har jeg kørt den sådan helt ud, faktisk også med i starten, at det skulle være vildere, og jeg har bevidst holdt min næsepiercing i dag. For ligesom, der er lidt af det gamle Sydney. Til gengæld, så vil jeg bare sige, jeg vil bare lige vise et billede her af dine hænder. Ja. Jeg ved ikke, om man kan se her, måske det til det kamera her. Der vil man se, at på den gamle Sydney, der er ægte tatoveringer. Og jeg synes lige, du skal prøve at vise til det kamera der. Prøv lige at vise dine hænder i dag. Ja, jamen jeg er i gang med at få fjernet mine tatoveringer. Jeg kan ikke fordrage dem, jeg synes, de er hæslige. Men det var det der rock and roll look. Og så tænkte jeg, så kunne man få sådan nogle fake, som Sydney ville sige, tivlige tatoveringer, men falske tatoveringer, det ville ikke ordentligt. Det skulle være, jeg tænkte, nu går jeg ligesom all in på det, og så får jeg lavet tatoveringer. Og det har du jo gjort, men på trods af det, så er der jo nogen, der har kendt din rigtige identitet, for eksempel din mor. Ja. Og vi har faktisk spurgt hende, hvordan hun har haft det med dit eksperiment på sig. Ja. Jamen, det har jo været rigtig svært at holde det hemmeligt i 6 år, så det er jo helt fantastisk at få ham tilbage med lille Michael. Ja, hvad har alle de venner og familie, der har kendt dig for tidligere, sagt til alt det her med Sydney-figuren? Altså, har de kendt sandheden? Ikke i starten, der var det kun den nære familie, men så begyndte folk mere og mere at komme i medierne, og sådan, jamen, så kunne de jo kende mig og sådan noget.
Nogle er blevet sure, og nogle vil ikke snakke med mig mere. De synes, jeg har kørt den for langt ud. Vi har faktisk en af dine bedste venner med, som hedder Claus, igennem Claus. På telefon. Han er faktisk også studerende på Aalborg Universitet. Claus, godmorgen og velkommen. Godmorgen. Hvorfor var det lige Michael, I valgte til det her Sydney Lee-projekt? Jamen, vi lavede jo en slags lille audition hjemme på mit kollegeværelse, hvor vi skiftede til at spille forskellige roller for at se, hvilken figur kunne vi bruge. Og efter vi alle sammen ligesom havde været igennem vores roller, så kommer Michael så på og tager en bandana på og starter med at sige helt hårdt, altså, jeg hedder Sid, og jeg er pro-gamer. Og der var vi bare solgt, så tænkte vi, godt, det er ham, vi går efter. Ja, og det blev jo så altså Sydney Lee i ganske mange år. Hvorfor er det lige nu, at du vælger at afsløre alt det her? Jamen, nu er der gået så lang tid, og nu føler jeg, at nu har jeg ligesom... Jeg har haft Danmarksrekorden i lang tid, og været med at medvirke i flest show, og nu er ligesom tid for, altså, at det kommer ud nu, at folk skal vide det. Der har været nogen i min inderkreds, som har vidst det, men nu synes jeg ligesom, at hele Danmark skal vide det. At det ligesom... Det var et projekt, som vi lavede, og... Det er sidste spørgsmål. Der er rigtig mange spørgsmål, som jeg gerne vil stille. Der er ikke lige tid til det. Der er også masser, du har måttet give afkald på. Det er jo altså method acting i sin ekstreme grad. Har det ikke været super hårdt? Det har været hårdt til tider. Men det har også... Selvom det er en rolle, så har jeg fået... Altså, der er selvfølgelig dem, som ikke kan lide mig, men også dem, der godt kan lide mig, og som har fået så meget support for dem. Så jeg synes, det har været det hele værd. Jeg har aldrig... Altså, jeg har ikke fortrudt det på nogen måde. Men jeg synes bare, nu skulle det frem. Kommer Sydney lige tilbage? Nu er det ligesom ude, så er der ikke så meget point i det. Nu vil jeg bare gerne leve mit normale liv, og tilbage og læse, og så være sammen med min forlovede. Ja. Michael eller Sydney, jeg ved ikke, hvad jeg skal tro. Jeg vil bare sige tak for besøget, og for nogle, om ikke andet, underholdende år, og så må vi jo se, hvad der sker i fremtiden. Ida, det var breaking news. Op til dig.